uddannelsen er virkelig samfundsrelevant, fordi der er jo ingen virksomheder, som kan fungere uden rigtig god styring af deres økonomi, deres cashflows, deres regninger ind og ud osv. Læg mærke til, at de sidste personer, der bliver fyret under finanskrisen, det er økonomifolkene. Og det handler jo om, at det er altså dem, der er behov for.